skal bare lige ud og lave lidt forstyrrelser derude. Det er ikke nogen store. Retur, Jacob. Kom. Sæt. Det er sjovt, den svømmer indad og så udad. Ja. Jo, der er der lidt størrelse på. Ja. Ja. Men det er en roser. Det er en roser, ja. Kommer her. Der er det ikke meget, men der er 2 kroger om. Ja. Og måske ham, der æde min krog først. Det er det på det om lidt. Han får ham. Ja, også til. Kan du tage ham? I er væk. Andre. $17,95 minus vejsløn. Ja, der må vi lige veje bagefter. Skal jeg bare slappe om fredag? Vi skal have en bil på video, det er fint. Det var også en fed fiske. Og det var Tobias, der fangede den. Men der er flot russer. Ja, de er flotte generelt her i søen. Men det er en, der har været fanget nogle gange, kan jeg se på kæft. Der blev den sur. Okay. Jeg synes, du sagde, at den ikke var stor. Og der er stramt den bremskød, mand. Hvid. Det er meget sød hvid. Skud hvid. Den bliver hurtigt dybt her. Ja, det gør der. Skal lige passe på. Det var da et take, der ville noget. Jeg startede med at sige, hvad fanden er det her for noget småt noget? Jeg hørte det godt. Det er personligt meget at høre bremsen. Ja, lige snart du ligger på ryggen, så er det bare sovt. Ja. Så er det bare ro. Skal vi få den her? Hvad? Tag den her. Stop. Jeg er nok længere om på ryggen. Jeg vender den lige rundt igen så. Ja.
No tag found. Giv mig den gang. Jeg prøver en gang at se, om den kan nu. Der var den. Den hedder 890. Skal jeg væk på den, eller hvad? Ja, det skal vi. 24, 30. 24, 30. Minus 3,5. Det er 21, det er 20, 80. Ja. Ja, flot. Ja, Mathias' personlige på en hvid der. Ja, flot han er. Det er en sten, der svømmer ind i det. Där får man maka lite om fisken var så dum. Jeg sad lige og tænkte, jeg ved, om jeg skulle gøre et eller andet med den stang her. Jeg havde samme tanke med min. Skal vi hive den stang ind, eller? Ej, det var kæft, hvor Det var godt nok et take, der ville. Sindssygt, mand. Tjekko. Ja, det er sgu en vestatlantisk. Han er også flot. Der er ikke så store, men han er flot. Det var den første af dem. Men tillykke med det. Hvad så? Der er ikke meget fejl i det. Ej, også en baby. Får du plads? Jeg har dresseret den. Vad är det för något? Det er en vestatlantisk. Bare noget sygt panser, den har. Har du fanget nogen af dem herovre, Jannik? Ja. Den er flotte. Den får du ha en bild på, Tobias. Det er alligevel en 3,5 pund. Du har fået løftet ham op i hvert fald. Ja. Nu skal du løfte ham op, ellers så kører du over den anden lige. Men okay, han kan også bare gå nedad. Ja. Han kan også bare gå ned. Det virker lidt til det her med. Er det en hvid? Ja, det kunne godt tyde på det med den aggressivitet. Prøv lige at se pornomodellen der, mand. Han har malet vaders på. Alltså jag har en avtal med min whiskyflaska. Jeg var da også ved at skulle til at lave vodka Red Bull. Nej. Altså, I skal bare lige vide, at jeg lægger det her på YouTube, ikke? Ja. Så, nu har vi dobbelthook. Ja, den er der. Ej, hvor er det latterligt. Ja, det er fedt. Hvem er jeg? Skal jeg filme? Jeg kan godt lige over til Mathias og filme det. Så kan du lige fight ham der lidt. Helvete. Kom nu. Ja, hvem går i vandet? Ja, det gør ham, der har været os på. Jeg ramte en sten, jeg kunne se, den var helt flosset. Ja. Spidsregel.
Men han ville bare rundt om den bøtte, jeg kunne sgu ikke... Så er gjort i vand. Jeg må huske, det bliver dybt. En 5 pund stang, den lige krøller rundt. Så kommer han. Det er en baby, mand. Det er en beluga, er det ikke? Jo. Altså Tobias, Ja? vi kigger på stången. Ja, ja. Ah, det er en meget sød fisk. Gør det ikke en vild? Det er en beluga. Vejslynge eller Jamen, noget du sånt. har været os på, jo. Ja, men om jeg får vejslynge. Det er en beluga. Skal vi bytte, eller hvad? Ved du? Nej, jeg bare... Ej, jeg skulle da meget pæn ham der. Det er en hvid. Ja, det er det. Stå her. Men det er ikke, hvad hedder den, Camilla? Milo. Eller hvad helvede den hed. Ja, den er der. Ej, det er en beluga. Ja, det er en beluga. Ja, nej. Jeg har lyst til at slæbe om som på den. Siger 29.10. Konrad. Ja. Lille fed krop. Den er fed. Ja. Den er lidt som Jannik. Ikke så langt, men... Hvad vejede den? 29.10. 29.10.